Fredag er boksningen tilbage på TV3, live fra Falconer Center. Mads Larsen tørner sammen med WAA-mesteren Ray Domenke. Det bliver brav af en kamp. IBO-mester Johnny Bredahl indtager ringen og går i infight med mexicanske Cruz Cabaral. Jesper D. Jensen skal i kamp mod den ubesejrede mexikaner Javier Munoz. Og der er også en lang række andre staldpalleløver i kamp. Professionel boksning live fredag 20.55. Ses på TV3. Bor du på Fyn eller i Jylland og modtager du TV3 og 3 Plus fra Tele Danmarks kabel-TV, så skal du være opmærksom på, at de to stationer flytter kanalplads. Ændringerne finder sted fra januar til marts. På Tele Danmarks infokanal kan du på tekst-TV i side 500 se, hvor du finder den nye kanaloversigt, og hvor du finder TV3 og 3 Plus igen. Ferien begynder på TV3's tekst-TV. Se det store rejsemarked med masser af lune ferietilbud og drømmerejser. Ferie og rejser finder du på TV3's tekst-TV, side 260. Nu er der nyheder og sport. Markila Dedopoulos og Christina Heiner er i studiet. Her er dagens sene nyheder på TV3. Dagens nyheder på TV3 god aften, der er sport sidst i udsendelsen med Christina Heiner. Danske soldater skal sandsynligvis deltage i et kommende angreb mod Irak. Udenrigsminister Niels Helveg Petersen sagde her til aften, at dansk militær skal være med i de internationale styrker. Regeringen afgør først i næste uge, om de danske styrker skal være tropper eller flådefartøjer, ligesom under krigen i 1991. Regeringen vil med beslutningen vise, at Danmark støtter det internationale pres mod Saddam Hussein. Venstre og Konservative bakker op om dansk engagement i golfen, mens SF er imod. Sagen om den 6-årige pige, der blev smittet med HIV på Aalborg sygehus, har taget en grotesk drejning. Som reglerne er nu, kan pigen og hendes familie først få udbetalt erstatning om 12 år. Smittet med HIV ved at stikke sig på en kanyle i en spand. Det er ifølge sygehusledelsen på Aalborg sygehus, hvad der er sket for den lille 6-årige pige, der var indlagt på sygehuset fra februar til november i 1995. En utilgivelig fejl, der efter al sandsynlighed vil udløse en erstatning, der følger barn og ikke værgen. Ifølge reglerne kan pengene først udbetales om 12 år, altså når pigen vil fylde 18 år. Det er jo totalt latterligt, at hun først kan få en erstatning, når hun bliver 18 år. Hvad er det for noget fis? Altså helt ærligt. Hvem siger, hun er her, når hun er 18 år, ikke? Altså, det er et liv, det drejer sig om. Og det er nu, hun skal have det godt. Patientforsikringen fastsætter, om der skal udbetales erstatning og hvor meget. Og selvom der ikke er truffet endelig afgørelse i sagen, anslår Martin Eriksen fra Patientforsikring en erstatning på mellem 1,5 og 2 millioner kroner. Men hvad nytter det, når pengene forvaltes af det offentlige de næste 12 år? Den her sag er interessant, fordi den drejer sig om en HIV-smittet pige. Men hendes forhold, hvad angår forvaltning af de her midler, er ikke anderledes end de forhold, der gælder for en lang række andre børn, som har en dårlig overlevelsesprognose på grund af skader, de blev påført. Og mens myndigheder og politikere diskuterer frem og tilbage, venter pigen og hendes familie på pengene. Vi bor lige i sådan en lille bitte lejlighed, hvor der overhovedet ikke er noget have eller noget som helst. Vi vil købe et hus, hvor vi har en have, hvor hun kan komme ud og lege og ha' det godt. Der er noget udenomsplads og sådan noget. Og sit eget værelse, altså. Sundhedsminister Birte Weiss vil nu på baggrund af den aktuelle sag undersøge muligheden for, at børn under 18 år i helt særlige tilfælde kan få udbetalt erstatning fra patientforsikringen. Kinas magtfulde viceministerpræsident er i Danmark. Det fornemme besøg handler mere om penge end menneskerettigheder. Et kinesisk fly ruller frem af vintertogen i Kastrup. Der er fint besøg i Danmark. Udenrigsminister Niels Helveg Petersen er spændt. Nummer 7 i Kinas politiske hierarki er landet. Den 65-årige charmerende og engelsktalende viceministerpræsident Li Longqing. Det betyder, at mægtige Kina har tilgivet lille Danmark. Tilgivet, at vi sidste år kritiserede menneskerettighederne offentligt. Kinas mangel på ytringsfrihed, politiske fanger og ikke mindst undertrykkelsen i det besatte Tibet. Hvad siger du til, at Li Longqing han er en æret gæst i Danmark i dag? Jeg tror nok, at alle de ting er baseret på økonomisk interesse. Men der taler ikke særlig meget om menneskeinteresse. Og det er derfor, I står her, ikke? Ja, vi er også mennesker.
Og så står vi her for at gøre udenrigsministeren opmærksom på, at han bør nævne menneskerettighedskrænkelserne i Tibet over for den kinesiske gæst. Synes du, det er orden, at Li Lanqing kommer til Danmark? Ja, det synes jeg. Jeg synes, det er fint, at Danmark har en dialog med Kina på højt plan. Brand new star, but I'm all out of heaven, and a best, winning heart.